Hej YouTube. I dag spiller vi noget Minecraft. Inde på en server, der hedder CubeCraft. Der kommer link i beskrivelsen. I dag har jeg en af mine venner med, som hedder Mads. Mød på mig! Ja. Jeg sagde det først. Ja. Splat. Og vi spiller noget, som hedder Money Wars. Nej, Walls. Ja, altså... Money Walls, ja. Money Walls. Han skal altid rette på mig. Men okay. Ja. Og vi går i gang om 2 sekunder. 1 sekund, og nu går vi i gang. Yay! Og Sip, jeg kan se dig. Det gælder om, hvad er det nu det gælder om, Mads? Jeg har aldrig spillet det Det er næsten ligesom Egg Wars. Det er bare inden. Følg efter mig, Sip. Du er der, ikke? Ja, så skal vi herind. Hvor er du? Ja. Så skal vi herind og finde nogle iron generators, men når jeg laver de der generators, så spawner der hele tiden monstre. Så det er lidt hardcore, vil jeg sige. Kan man nakke de der monstre? Ja, det kan man. Ja, sagtens. Og jo flere generators du opgraderer, jo bedre bliver monstrene. De kan få læderarmor, der kan komme skeletter, de kan få svær og sådan noget der. Og du kan også få enchanted armor. Så ja, nice enough. Skeleton! Det er lidt lækker lige nu, men måske det kommer til at lægge lidt lige nu. Det er fordi der er... Sådan. Sip, bare skaff dig 20 iron. Jeg har over. Har du 30? Jeg har en stack. Okay, kom Sip, for satan. Vi skal videre. Ja, hvad skal vi så? Skal du opgradere den der, sådan vi har en eller anden kulgenerator. Sådan der. Skal du bare være parat på, for nu kan det godt komme monster. Ham der, han skal væk. Se nu, der er monster. Wow. Ja. Jeg går op og opgraderer den herovre. Hvis du har nok, ja. Hey, hvorfor kan jeg ikke slå det her fucking bøsse? Bøsse mig. Fuck off. Nej, hvad? Hallo Sip, du mister ikke dine ting, hvis du dør, så længe din konge er i live. Men du mister så dine års, du ved. Dine guldbarer, dine irons, diamonds, emeralder. Jeg dør nu så! Sip, der er også emeralder med. Det kan man købe diamantarmor med. Men dem kan man kun få, når murene de falder ned. Shit, jeg dør nu, Mads! Jeg har et halvt liv. Jeg skal også væk herfra. Jeg går lige herud. Jeg skal lige herud og have noget. Skulle jeg allerede 2? Fuck. Jeg går lige ud herfra. Jeg skal have et bedre sværd. Hvis du går til villageren, så kan du se, at der er andre upgrades. Du kan gå ind på stensværdet. Det koster guld. Så kan du så spole videre, så kan du enchant det. Jeg tager det med sharpen set. Så skal jeg også lige have noget armor. Det bedste læderarmor du kan få, det er protection 2. Det er 20 iron for hvert piece. Kæft, der er mange. Nej, hvad? Nu går de efter mig. Shit, der er mange hops. Sip, hvad fuck? Ha, det kan ikke komme op til mig. Newbies. Okay, jo, det kan de godt. Det kan de godt. Nej, Sip, det skal... Jeg er fucking død. Jo, jeg er død. Shit, man. De der monster... Nej! Monsterne går kun efter dig, når du er inden for territorium, der hvor du kan skaffe ting og sådan noget. Okay, Sip, vi skal have 16 guld for at gå op til diamond. Jeg skal da have min guld og iron igen. Jeg fik mit guld og iron igen. Ja. Og nu kommer der en zombie lige hurtigt på mig. Nu kommer der 3, nu kommer der 4, 5, 6, 7, 8, 900 zombier, mand. Mads! Ja. Hjælp mig. Der kommer over 700 zombier, mand. Der kommer 700 zombier efter mig. Hvordan er det sindssygt?
Og det er 3 diamonds for at få iron armor, bare lige sådan du ved det. Og skynd dig at få godt armor, fordi når væggene de falder, så skal vi ind til midten og skaffe emerald. Og en masse emeralder, fordi så kan vi få diamond armor. Jeg har ikke prøvet at få det endnu, men... Ja. Jeg tager et stensværd i Sharpness 2. Shit! Shoes! Amigos. Jeg har heller ikke noget armor. Fuck, Ja. læderarmor. Snak ham der for helvede. Flæk ham. Jeg skal bare flække den plage, så jeg kan få hans gear. Så skal du faktisk bare tænke på, hvad lige... Ja, dø så. Nak den, idiot. Nu slår jeg med gulerødder. Ja, nak den. Nej, lad være med at hjælpe ham. Jeg vil have en stof. For satan, nu er der flere. Sip, der er diamonds. Generators. Det ved jeg godt. Ja, flæk ham. Flæk den tøs. Nej! Det er min diamonds, gå væk. Du er bare væk herfra. Det er min. Okay. Sip! Ja, okay, nu forstår jeg. Nu dør jeg. Nu dør jeg! Sip, du hører ikke skrige. Det er klamt, når man optager. Ja, det ved jeg godt. Men jeg skal lige sørge for at finde en hurtig vej og komme ud fra. Så, bare lige 2 mere. For sagen. Så kan jeg få fuld iron, tror jeg. Ja, væk med. Nej, jeg skal bare have en diamant. En eneste. One single. Yes! One away. Run away. Ja, jeg er ude. Yes. Sådan der. Sip, jeg tror, jeg kan få fuld iron. Det er faktisk den bedste runde, så. Sip, har du været død engang? Ja. Okay. Ha! Okay. Okay, jeg døde faktisk ikke. Heldigt nok. Yay, man skal bare have 12 diamanter, har jeg lige fundet ud af for at få fuld. Nå. Shoes. Sip, jeg går rundt med fuld iron. Nej, iron armor. Nej. Jeg skal lige sige det ordentligt. Run away. Shit, der er mange. Nej, mobs, gå væk, klamdyr. Mor! Nej, så døde jeg. Nå, men nu har jeg fuld med, skal jeg bare gå og samle op i det. Simpelthen. Sip, du kan så godt enchant dit gear, hvis du går længere hen i kategorier. Nej, han tog mit fucking stof, den fucktard. Hey. Gå væk. Jeg bliver bare pingpong. Altså, alle mobs der. Det er ligesom bare blevet pingpong, det er vildt. Gå væk alle sammen, gå væk. Har du set, det er umuligt at overleve i det fucking mobzone her. Jeg går til guld, fordi så kan jeg kan opgradere det lidt. Vil I ikke lige fuck off? Ja, tak. Ja, man. Shit. Sip, har du armor? Ikke særlig meget. Der er kun læderarmor. Okay, jeg skal flygte, så. Så på starten. Jeg er faktisk okay god, men jeg har... Hvorfor bruger jeg mit dårlige sværd, når jeg bare kunne bruge min enchant? Nå, okay. Ej, hvad? Nå, så er det iron sværd. 5 diamonds. Skal jeg have... Jeg skal sgu have et Sharpness 2 sværd. Ej, okay, det kan jeg ikke nå. Gold apple! Jeg har 11 golden apples. Sygt! Så er det lidt beef. Fuck, der er ikke en fisk. Hallo, golden apples, der har jeg lige fundet ud af, det er mega godt, fordi du har virkelig brug for hele tiden. Nej.
Nej, det her det kommer ikke til at gå godt. Okay, jeg skal have en halv stik Det her diamant. kommer ikke til at gå godt. Det her kommer ikke til at gå godt. Nå, der er du, Sip. Skal jeg lige redde dit liv? Ja. Mads! Hvor mange Hey, dias skal Sip. du have for at få fuld iron? Hallo, Sip, her er der et guldæble, jeg kan give dig. Hallo, hvor mange dias? Jeg døde. For fuld iron, det er 12. 12. Ja. Jeg skal den her igen. Hvor jeg døde lige her. Okay. Mads, jeg skal have et guldæble! Wow, nu kommer jeg hjælper. Okay, nu kan der komme, nu kan fjenden, altså den... Mads, jeg skal have et guldæble nu, og jeg skal lige have 3 diamonds mere. Mads, jeg skal have 3 diamonds mere, for fanden. I also want some. Så flygter vi. Så jeg bliver herinde, jeg skal have 32. Altså en halv Så stik. flygter vi, fanden. Er der fjenden? Nej, det er ikke en fjende. Nå, nice. Ja! Ja! Gå væk. Beskyt mig, tak. Tak, Liv, du er en god fjende. Okay, golden apples Hvor er nu. vores konge henne? Det er en wither. Han er i sådan et sted, hvor... Hvis de nakker vores wither, så, ja, så har vi tabt. Eller så, det er ligesom ægget, så kan vi ikke respawn igen. Så jeg er så tæt på at få et mega godt sværd i... Altså et iron sværd i Sharpness 2. Nå, er det den her? Nice. Har du dækket ham til med blocks, Sip, så de er nødt til at have en pickaxe. Ja. Fordi så redder du vores team. Så skal jeg lige have iron. Okay, det er måske en dårlig idé. Og har jeg lige mistet min fucking sværd. Nu har jeg kun lidt lortesten tilbage. Jeg skal redde vores ø. Kom nu, 8. Jeg har 28 diamant. Jeg skal nå det. These zombies all over the place. Ud for det! En dræb dem! Ud igen. Er der players? Så en diamant mere for helvede. Ja. Flyt jer! Ja, flyt. Run away. Flyt dig. Putter du egentlig cam på, når du optager videoer til YouTube? Nej, det gør jeg ikke mere. Wow, fuck, man! Jeg bliver bare angrebet for vildt nu. Er der players? Nej, det er zombierne. Og skeletter og sådan noget. Så OP svær. Nå, okay. Gå væk. Gå nu væk, for fanden! Nej! Jeg dør nu! Jeg kan two-shot alle zombiesen. Shit, man! Lad os gerne have fucking iron. Så for satan. Sip, nu dækker vi vores konge til. Og når monsterne går ikke efter dig, når du er gået ud for det der sted, de er inde med. Sip, hjælp mig lige med at dække vores konge til. Jamen, jeg har kun råd til 2 blocks, Mads. Har du? Ja, fordi jeg havde kun 2 iron. Så bare dæk et mega stort lag på ham. Du er kongen. The king is my friend. Hej Sip, se mit ironsværd. Ja? 1, 2, sådan der. Get wrecked, bitches. Zombies. Vi skal have bare en masse iron. Mads, du holder dem med selskab. Så går jeg ind og tager iron. Sådan. Altså Sip, det er fordi, jeg går lidt rundt, og så skal jeg lige sørge for vores konge. Jeg har 20 iron nu. Vi skal bare beskytte ham helt godt. Så nu har jeg 20 mursten. Jeg er glad for,
Hey. Er der en fjende på vores base? Nej. Wow. Ja, vi skal bare putte ham i 2 lag, og altså sådan. Nej, se, jeg husker det. Sådan der. Så bygger jeg lige sådan, han er høj, eller han er beskyttet op fra. Han smider... Der er en, der smider gear. Se, det gear han har, skal vi sådan cirka have for at kunne overleve. Så Sepp. Diamanter. Obsidian. Nice. Sepp. Lort. Hey. Det kan du bare ikke være bekendt. Hallo Sepp. Så ikke vi skal ind i midten. Jo, hvorfor det? Prøv vent. Får du lige fikset et lidt bedre sværd, Sepp. Så imens så gør jeg lige sådan, vi har en masse golden apples. Fuck, man. Hvad koster diasvær i sharpness? Det koster emeralder. Det kan du kun få ved at komme. Han gav mig lige enchanted iron svær og iron tøj. Ej, snyd. Det er bare fordi, jeg stod derhenne. Hvem var det? Det er en eller anden, som har fuld diamond enchanted. Ham der. Ja. Stof. Det er mit guld. Mega stof. Kom nu. Giv mig alt muligt. Tak. Det kan være, han kan skaffe mig noget bedre, når jeg giver. Han har et godt appel. Emeralder. Det er mine. Nej, jeg fik dem fucking ikke. Yes. Nej, jeg fik den ikke. Jeg fik den ikke engang. Godt appel. Jeg har ingen godt appel. Nej, Sepp, det er min. Tak. Jeg har ikke nogen. Jeg har ikke nogen good apples. Jeg har ikke nogen good apples. Fjenden har sikkert bare bygget deres ting helt vildt beskyttet. Jeg laver lige nogle... nej. Okay, Sepp, vi skal ind mod midten, for vi skal gå sammen. Sepp, er du her? Jeg er på vej derind. Ja, jeg er lige bagved dig. Jeg kan se nogle players, de er oppe i nogle af de der tårne ved siden af os. Undskyld, folkens. Vi er i fjendens territorium. Nå, Sepp, man skal op i tårnene for at få emeralder. Hallo, Sepp, vent. Sepp, vent, der er en deroppe. Vi skal være sammen om at kunne nakke ham. Jeg har mit godt apple fremme. Jamen, jeg har ikke noget. Har du også et? Nej, jeg har ikke nogen. Det gør fucking ondt, det her Mads. Kæft, han er sindssyg. Han spiser godt apple. Flygt! Jeg fik kun 2 emeralder, så fik jeg en din hjelm. Er du deroppe? Nej, jeg er her. Sepp her. Tak for lort. Helt vildt irriterende. Hey, der er noget her, Luca. Nej, Sepp, dit gear. Shit, vi flygter. Sepp, han kommer! For helvede.
Vi får ham hen til vores base. Oh my god, Sip. Du er fanget derinde. Ej! Må vi se, hvad det er. Ej, hvad er det? 3 emeralder. Hey. Har vi smadret deres konge? Må jeg se. Ja, åbenbart. Nice. Hey Sip, jeg har noget af dit gear her. Godt, han fik ikke noget ved. Nej. Jeg har desværre ikke noget af dit med. Hey, han er i vores base, ham den irriterende. Hackeren. Vi nakker ham. We're gonna flag that bitch. Kæft, han er irriterende med de der fucking golden apples. Ej, for helvede, så flækkede den enormt. Hey. Han er hacker, fordi jeg tror, han kan nakke en af vores bedste. Han er hacker. Hey. Folkens, vi har fundet en hacker. Hallo, han kan jo ikke være så OP der. Er mit stof her? Nej. Der er ikke nogen heroppe, Sepp. Der er ikke nogen heroppe. Jeg går op og emeralder. Okay, så går jeg over i den anden side. Hvis der ikke er nogen der. Er der nogen deroppe? Der kan godt være nogen, der holder shift. Emeralder til mig selv. Ej, hvad? De kan ikke upgrades. Yes, der er ikke nogen her. Okay, Sepp, skaff emeralder. Jeg er over i den anden, over for dig. Yes, han nakkede ham. Ham der hackeren, han døde, tror jeg. De kan da godt opgradere sådan noget. Okay, det kan vi ikke. Har du set, vi mangler kun at nakke 2, så kan det være, at du vinder dit allerførste game, du har gået og spillet. Altså det er også mit første game, så får vi en købbillet. Jeg vil gerne have det, siden jeg har airtrail. Hvor mange emeralder har du? Jeg har næsten en stack. Altså jeg vil gerne have en stack, fordi så har jeg råd til. Nu. Så vi skal vinde. Det er også andet på den anden side, så bare løb rundt om huset hele tiden. Ja, det er også det, jeg gør. Men der kan kun være en af gangen derpå. Ja, men det er fint nok. Jeg tror, jeg tager en halv stack eller sådan noget. Det har jeg nu. Ej, hvad, vi vinder næsten, så kan jeg ikke engang nå at få fuld gear. Okay, nu er der en af vores, der er døde, men vi har stadig 7 på vores hold, hvilket er fint nu. Så har jeg en stack emeralder. Mener du ikke en halv stack emeralder? Okay, jeg tror, jeg smutter nu, fordi jeg er virkelig mange for at dø. Jeg har camse. Hvad har jeg camse? Det kan man ikke se på Skype, eller? Hvad for noget? Jeg ved ikke, at man kan se ved mit cam på Skype nu. Jeg ved ikke engang, jeg vidste ikke engang, du har et cam på. Nej, hallo, fuck off, bitch. Gå nu væk. Gå så væk. Gå nu væk, din idiot, Jeg mand. ved med Messi. Hold kæft, han er fedt asshole. Sepp, jeg havde en stack og 3 emeralder. Må det kraftedeme stoppe det pis der. Fucking vagina hit. Det må jeg sgu sige. Kæft, det er et fedt asshole. Fucking god.
tager bare mit fucking stof. Fucking bitch, mand. Ej. Oh my god. De er sgu da alt for OP, de her tingester her, altså. Wow, der er en, der skriver, han har 83. Tillykke, tænker jeg bare. I had that sword. I need food. Jeg har næsten 2 stacks emeralder nu. Gear. Lækkert. Ej, hvad? Bedre gear. Much better gear. Men jeg er nødt til at... Jeg smider bare noget af det gear, jeg kan bruge for her. Gå væk, klam zombie. Så, nu går jeg nu går jeg ind i vores base med 2 stacks emeralder. Må jeg godt få den ene sip? Kom nu. Hvor er vores base? Det kan jeg ikke huske nu. Du skulle ikke gå til venstre. Sip. Og det er du 100p på. Yes. Ham den anden, han kommer over til jer nu. Ja. Er du hjemme, Sip? Nej. Skynd dig. Jamen er han der? Ja. Okay, vores king dør nemlig lidt. Han er i gang med at smadre vores konge, Sip, hvis vi ikke gør noget ved det. Oh my god, han slår på den. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Sip, skynd dig hjem for helvede, vi skal have de emeralder. Han er den eneste player, bare... Nej, gå over til fjendens base, Sip. Ja. Gå over til fjenden. Okay, Sip, jeg kan se dig. Fordi så kan... Okay, skynd dig væk. Sip, kom. Vi skal bare one, fordi han finder sig nok ikke. Så kan det være, at vi kan nå at få helt vildt godt gear, Sip. Nej, jeg kan ikke sprinte mere, Mads. Gullerod. Det eneste mad, jeg lige har til dig. Så skal vi over i... Kom, Sip. Skynd dig. Sip, skynd dig. Skynd dig at kaste den ene stack til mig. Jeg kan lige give dig svær. Til forsvar. Jeg tager protection 1 armor. Så. Og så en... Yes, der er lige præcis nok til at... jeg kan få det bedste diamantsværd. Sådan der. Jeg har plus 2 diamantsværd, Sip. Så er pretty good to go nu. Jeg har sharpness 2 svær. Hallo, Sip. Vi skal huske, vi skal lige have nogle golden apples. Ja, men jeg har ikke noget guld på mig. Nej, men prøv vent. Altså, jeg kigger lige med og se, hvad det... Jeg håber... Nej, det er stack. Nå, Sip. Gå lige ind og få noget guld, ikke også? Det er kun også 2 tilbage, Sip. Jeg tror godt, vi kan mande ham op, eller sådan. Okay, jeg ved det ikke. Are you mad, eller hvad, mand? Sip, skynd dig for satan. Han kan være på vej når som helst, jo.
Shit, det er intens det her. Sip. Skynd dig. Jeg tror, han er på vej til at finde os. Og jeg har 4 guldæbler nu. Okay, Sip, jeg skal lige have noget Hallo, er det her vores base? Nej, det er fjendens. Jamen for fanden! Han er død, Sip. Det er derfor. Jeg gemmer mig heromme bagved. Nej, Sip. Hold øje med, hvis du kan se hans name tag. Hvis jeg arbejder. Kæft, de skal ikke skide de bitch mobs. For sådan. Kan du se ham nogen steder? Nej. Jo, nu kan jeg. Han løber rundt dernede med fuld diarmor enchanted. Okay, Sip. Med det samme. Sip. Hvor mange guldæbler har du? 1. Let's do this. Hey Mads. Ja. Ja. Nå, tak. Okay, Sip. 1. We can do this! Hvor er du, dit svin? Men det kan godt være, at han har godt æblet, Sip. Ja, det ved jeg godt. Men det er jo lige meget, om vi taber eller ej. Han er oppe i tårnet. Han er oppe i tårnet. Hallo, vi har lært ham komme ned, Sip. Skal vi virkelig have vores skills i orden? Jeg spiser lidt golden apple. Jeg har spist det. Så vi nakker ham. Slap off dem hacks. Slap off, hacks, man. Okay, ja, så meget hacks. So much done. Okay, I'm done, man. Så spiser han lige en fucking gold apple. Oh my god. Er det en af de gyldeste? Ja. Det er et notch apple. Væk fra det her shit. Mads, hjælp mig! Mads, jeg lægger! Mads, jeg lægger! Jeg dør nu! Hacks. Hvis jeg ikke flygter nu, så dør jeg. Det er en lortrunde, at vi kan vinde. Hallo Sip, kan vi ikke bare blive ved med at flygte fra ham? Han har ikke, jeg tror ikke han har evig. Det ender med, at jeg ikke Hallo Sip, vi flygter bare. Hallo, han er efter mig. Haha, Sip. Ja, tak for boost, siger jeg dig. Jeg er nede i vores base. Spis. Løb. Du. Jeg gør ham træt. Håber jeg. Men altså, det kunne være fucking meget bedre, hvis det var, at jeg kunne hacke ham. Så kunne Hallo Sip. Se om du kan snige op på tårnet, imens jeg løber lidt med ham. Ja. Jeg kan ikke se ham. Hvor er han? Han er gået op i tårnet, tror jeg. Ellers Han er står oppe i han tårnet. lige her. Lad være med at gå op til ham, Sip. Han er oppe i tårnet. Sip. Løb ham træt. Jeg skaffer. Nej, Mads, hvad fanden, du skal sgu da ikke gøre, jeg skal sgu da ikke løbe, mand. Jeg går med op. Nej, Sip. Hold shift for helvede. Du må ikke se os. Jeg går ud den anden vej her. Du tager de to, du tager den. Okay, Sip, han er på vej herover. Ja, han. Yes. Mads, jeg står her. Mads. Sip. Hvor er du? Jump! Kæft, jeg har et liv tilbage. Det samme her. Jeg nåede lige at få 5 mineraler. Jeg flygter.
hånd. Mads, hånd noget mad til mig. Nej. Han er fuld af hacks, ham der, mand. Siger jeg. Jeg ved. Det var Steam med. Jeg gemmer mig bare. Ved du, hvor han er henne? Jeg tror, han løb hen ad imod hans base. Jeg gemmer mig også nu, Mads. Jeg gemmer mig op i. Jeg gemmer mig op i vores emerald. Kæft, han er tæt på, hvor jeg gemmer mig lige nu. Jeg behøver ikke holde shift på lige nu. Jeg ønsker, jeg havde hacks på. Rent faktisk. Altså bare for at kunne vinde over ham. Fordi det er virkelig ikke sjovt at kæmpe med en hacker. Altså, hvis vi kan få skaffet os en bue, der er mega god, så kan det være, at vi kan nakke ham. På 2 sekunder, skal vi hurtigt finde nogle penge, Mads. I know. Så pas på, at han ikke kommer, imens du Kæft, det må egentlig være fedt, hvis det var sådan et kæmpe stort sted, man bare kunne blive ved med at løbe rundt om her. Shift, hallo. Nogle gange håber jeg bare på, når man shifter, at han vil relog eller sådan noget der. Det gør mega lækkert. Og det er lige ham, jeg så løb der. I think it was. Sip, jeg flygter. Ja, men jeg skal på toilet, Mads. Han har fundet mig. Mads, jeg skal på toilet. Hvor er du henne? Jeg er oppe i vores base, oppe i et tårn. Bliv oppe i tårn. Er det der, hvor der er en maraler? Nej, Mads. Det er helt nede i vores base. Nå, ja. I think you're kæft, mand. Flygt. Mads, jeg skal så meget ud og skyde nu. Hallo Sip, for helvede. Jeg har ikke mere mad at flygte på.
Kan ingen bande ham? Kan du ikke lige skrive, at nogen skal bande ham? Og det der med stadig til band på engelsk. Bare skriv BAN. Hvad hedder han? Ja, det kan du se, han hedder Philippe 100. Nej, TMC. Philippe TMC. Skynd dig. Ja, så døde jeg for helvede, Sepp. Okay, jeg prøver at se, om jeg kan finde dig. Mads, hvor er han? Han slipper stadig rundt, Sepp. Over på hans side. Nej. Eller ind i midten. Bare hold shift hele tiden, så kan det være, at han relogger. Hvad mener du med det? Det kan sagtens ske, at han relogger, altså. At det tager så lang tid, at bare stoppe optagelsen, Sepp. Jo, hej YouTube. Vi ses. Hej.